God torsdag. Så har jeg været i bad. Så det bliver varmt i dag. Det blev 24 grader varmt. Så altså dagene op til, jeg får udbetalt min førtidspension. Det er ekstra stressende for mig, fordi jeg bliver nødt til at forholde mig til. Jeg skal forholde mig til at lave budget og forholde mig til, hvad jeg skal betale, f.eks. på mandag. Så det er ekstra stressende for mig. Så jeg er gået i bad nu, fordi så kan jeg komme igennem weekenden og komme frem til mandag og betale mine regninger. Så vil jeg køre noget American Truck Simulator om lidt. Jeg skal lige tørre lidt. Men jeg er ikke helt færdig, fordi jeg vil lige børste tænder. Jeg har spist nærmest et halvt kilo osterejer i forgårs. Jeg har spist 4 poser osterejer, så jeg har sådan lidt sjovt smag i munden. Tænk på, at det kunne være en god idé at børste mine tænder. Så mit badekar stopper, så må det hele tiden. Så jeg er ikke helt færdig her. Så vi går ud, og det er så der kamera, det andet kamera virker ikke nu. Så må lige, jeg skal lige have noget tandpasta på min det der mikrofon ned. Så børste tænder ud i køkkenet, fordi der kommer ikke rigtig vand ud af vandhænden. Så jeg har sådan et liv, hvor der er ikke rigtig noget, der virker lige nu. Så, men altså, jeg bliver nødt til at fortsætte. Der kommer ikke noget vand ud af min vandhæn. Der kommer sådan drypper lidt ud. Det er sådan lidt, jeg tænder børste tænder, så børste tænder herude. Nu har jeg fået hår i munden. Så. Skal jeg lidt ned eller op? Selvfølgelig får jeg tænder hver dag. Det var 2 gange om dagen, men det får jeg så ikke gjort. Så der er så mange ting, jeg skal, som jeg ikke får gjort. Så. Det er også derfor, at mine tænder er blevet ødelagt. Så. Nej, ved du hvad, jeg skal også, men det må jeg ordne de ting. Jeg skal ordne en masse små ting. Jeg har været bad, jeg skal hænge mit håndklæde på plads og sådan noget, men det må jeg gøre, når videoen er stoppet. Så alle de dage er op til, jeg får min førtidspension, og jeg skal betale regning. Det er ekstra stressende for mig, fordi jeg skal forholde mig til mit budget, og hvad jeg skal betale, og hvordan, hvor mange penge jeg skal gemme og så. Hvad jeg skal købe, og hvad jeg ikke skal købe og sådan ting. Så jeg skal forholde mig til alle de ting, jeg skal betale og sådan noget. Men der er jo mere ikke nu, fordi jeg har mindre ting. Jeg har ikke 2 lån. Jeg har ikke de der 2 online lån mere. Så jeg skal så se bare lade være med at bruge penge, og så heller ikke bruge penge på shopkredit. Så den går jo ned, men det påvirker jo ikke min økonomi. Altså, jeg har ikke nogen ekstra penge de næste 10-15 måneder, selvom jeg betaler på den shopkredit. Den gæld falder ikke. Nu driller de kameraet. Jeg er nødt til at optage med det her, fordi det andet kamera virker ikke. Så jeg er klart træt af at forklare hele tiden. Jeg har en liv, der er crashet. Nej, det her kamera virker ikke. Det vil ikke læse mit hukommelseskort, så nu skal jeg bruge det her irriterende kamera. Det gør den linsen, det gør op og ned og sådan. Jeg skal stå sådan op og ned og sådan. Så man sådan et liv. Jeg har sådan et irriterende liv, hvor der er en masse ting, der ikke virker, fordi jeg har ikke penge til bare at bytte det ud. Men det har jeg på et tidspunkt.
Så køb et nyt kamera, så får tage en hammer og smadre det her kamera. Jeg køber sådan et og små action 4 en gang, så jeg tage et hammer og smadre det der kamera. Og optage på video, men det kunne godt være, det var svært at gøre, det kunne godt være, det lige virker. Og man må lige lade det være der. Så jeg vil, som sagt, jeg er ekstra stresset, fordi jeg skal betale regninger, der kommer penge og sådan noget. Så jeg vil lægge mig i min seng. Så jeg vil køre noget American Truck Simulator. Jeg tænker mig at købe i morgen sådan en Texas stat. Så det er ikke noget, der er super vigtigt, men altså nu har jeg ventet. Jeg har ventet mange, mange måneder for at købe den. Du gider ikke at vente mere. Så min computer kan godt lige køre det der. Og nu ligger jeg og kører op i Canada. Noget, der hedder ProMods Canada. Sådan et gratis modmand. Så er du sikker på at købe, men det gør jeg så alligevel, fordi jeg har ventet halvt år på at købe. Nu gider jeg ikke vente med. Det koster også kun 200-150 kroner eller sådan noget. Men det er jo mange penge, når jeg kun har 1000 kroner tilbage. Altså bruge 175 kroner, når man har 1000, så det er jo så næsten 20% af mine penge. Og jeg skylder også et par 100 kroner for mad og sådan noget, så det er jo så hurtigt. Så sætter du 300 til mad og 100 eller anden 50-70 kroner. Så det der, det er altså lige, det er 500 kroner. Det er så halvdelen af mine penge for to børn. Så jeg vil lige uploade den her. Så vil jeg lige lægge kig på en game video. Der har været rundt i Cyberpunk. Han har købt et grafikkort til 17.000, men han fik så ikke. Han har så regnet med at få en masse subscriber. Han har kun 490 subscriber. Han har købt sådan et 40-90 grafikkort til 15-17.000. Så han fik så ikke 100.000 subscriber der. Så nu render han, men han optager sig til gengæld flot video. Nej, han har sikkert tænkt, ej, så nu køber jeg et grafikkort til 20.000 og laver game video. Han har set de andre gamer video YouTube, der har flere hundrede tusind subscribers, noget, som har de der 40-90. Så man er sådan, så nemt er det altså ikke på YouTube, at man bare skal købe et dyrt computer, dyrt grafikkort. Og så optage noget game video, lækker kvalitet, og så får man flere hundrede tusind subscriber. Og en masse flere tusind dollar i YouTube-penge. Men så nemt er det desværre ikke. Så det er jo så nogen, der tror. Så. Så nu kommer solen. Se, det bliver 30 grader i min lejlighed, stille og roligt igen jo. Så jeg vil lige slappe af, inden varmen kommer, for klokken er kun lidt over halv 10. Det er lidt over halv 10. Så varmen kommer om 10 eller 2. Så kan I have en god dag også.